alt hvad jeg skal bruge er en selfie stak, så jeg kan sidde og lave dog face dagen lang. Og min krop er flot nok til at tage billeder af, så den burde skaffe mig et par tusind til min Instagram. Og jeg er måske ikke sjov nok til en 4chan, men du skal se hvad jeg kan gøre med et webcam. Underholder alle på min YouTube kanal, pranker folk ved at skubbe dem ud fra fjerde sal. 400 sekunder Snapchat, jeg online hele dagen. Jeg kan ikke binde min snørebånd, men jeg kan kæmpe din dame. Jeg valgte ikke Thug Life, det valgte mig. Om du kan lide det eller ej, så skal du smide et like. Ydmyghed og selvkontrol, det har jeg ikke. Så kom hjem til mig og unbox min pik, så jeg smider lidt flamentos i min cola, mens jeg prøver at gå viral som Ebola. Jeg vil likes, streames, følges, tweetes, deles, memes. Jeg vil gå viral. Jeg vil likes, streames, følges, tweetes, deles, memes. Jeg vil gå viral. Som Chili Claus. Fuck om jeg er et stort fjols, bare jeg får en vild applaus. Jeg lægger filter på alt der sker, men folk tror stadig på jeg vågnede op sådan her. Hvis min falde video ikke får nok grin, tager jeg billeder med en baby og siger det min. Nej, du kan ikke hate på min clickbait. Jeg får fan legit, så tjek min kill rate. Jeg er med selv når trendsene de skifter, vil høre dem råbe mit navn som John Hitler. Hvis de ikke liker den humor jeg har, får de lige et sygt eller sulten barn. På Facebook er jeg politisk korrekt. Jeg vil gøre alt for at få et like, så jeg putter lidt mere mentos i min cola, mens jeg prøver at gå viral som Ebola. Jeg vil likes, streames, følges, tweetes, deles, memes. Jeg vil gå viral. Jeg vil likes, streames, følges, tweetes, deles, memes. Jeg vil gå viral. God damn, jeg er så internet, mand. Fuck jer, Danmark. I slukker bare, når I har lyst.